Ej, okay, BH, lad være med at sidde sådan der. Det var da irriterende. AF! Anyone know the struggle? Ja, tak. Okay, du bare stå der på den her linse, eller hvad fuck foregår der? Nu får vi at se. Diva AF, mand. Okay, jeg havde ikke mikrofon på. For mand, det går godt i dag. Okay, Pernille, tag dig sammen og få sat den fucking mikrofon på. We will try not be good. I kunne sygt godt lide min sidste pigesnak girl talk video. Noget i min retning. Det er tid til, at vi filmer en ny. Jeg gik på Snapchat i går og fortalte jer, at jeg skulle filme en video. Pigesnak video, og så kom I med en masse emner. Så jeg har en hel kulassens masse ting. Så vi har alt fra falske venner til tøjkrise. Lad os bare komme i gang. Om falske venner og veninder. Og om op- og nedtur i et venskab, og hvordan man kommer over en nedtur for eksempel. Eller noget mindre, noget mindre fedt i et venskab. Jeg har personligt aldrig oplevet rigtig selv det her med at have falske venner eller veninder. Det ved jeg er mega glad for, at jeg ikke har oplevet. Det er jo super super fedt. Jeg kan godt forestille mig, at det måske vil være rigtig, rigtig nederen og ikke have nogen, altså at have en falsk ven eller veninde, der sådan udnyttede dig på en eller anden måde. Hvis du kan mærke, at personen ikke behandler dig ordentligt, snakker ikke ordentligt til dig, nedgør dig, og får dig bare egentlig ikke til at føle dig godt tilpas. Så lad være med at være veninder eller venner med personen, fordi det kommer der ikke noget godt ud af, at du så kommer til at føle dig mega nederen, fordi du er blevet nedgjort, eller man siger. Så jeg vil sige, hvis du virkelig bare føler, okay, det her det går ned ad bakke, det er ikke et ordentligt venskab, det er mere sådan noget udnyttelse af en art, det er bare sådan noget, hvor vi bare er sammen, og så er det det. Der er ikke nogen grund til at omringe dig med personer, der får dig til at føle sådan, fordi det er ikke sådan, du skal føle dig. Okay. Som sagt, op og ned til venskabet. Jeg vil sige, det er helt naturligt i et venskab at have nogle kriser eller nogle mindre mega fede tider. Det er meget naturligt, og det er en del af et venskab at have de her sådan krisetider, hvor man lige kommer lidt skævt på hinanden-agtigt. Hvor man har sådan lidt en fight på en måde. Hvordan man kan få det godt igen med personen. Jeg vil sige, at man skal altså snakke med personen om det, i stedet for at rende rundt og blive sur på personen i dit hoved. Det er nok det dummeste, du kan gøre, det er at rende rundt. Åh, hun er så bare træls, og så går jeg rundt der i sådan en uge, og så spørger personen, er du sur på mig? Nej. Men du er stadigvæk sur ind i dit hoved. Fordi man kan sgu egentlig godt mærke på dig, hvis du sådan er sur på personen, fordi i stedet for at sige nej, så siger du, ja, jeg er egentlig sur på dig, og så fortæller du, hvad der er gået galt, og hvad du synes, der ikke er mega fedt. Og så kan det være, at man på den måde kan løse problemet. Det var sådan, jeg ville løse en konflikt i et venskab, for eksempel. For samme reason ville rigtig mange af jer gerne have mig til at snakke om kærlighed. God. Altså, ikke fordi jeg har da akavet med at snakke om kærlighed eller noget, men jeg har bare ikke sådan, altså, det skulle jeg da ikke have at sige det her, men jeg har sgu ikke rigtig nogen erfaring for det. Så der er nogen, der gerne vil have, at jeg skulle snakke om kærestesår. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke oplevet kærestesår. Hvad skal man gøre, hvis den, man godt kan lide, har fået en kæreste? Det kan jeg selvfølgelig godt sådan relatere lidt til. Og så skal man bare finde en ny, komme videre i livet og lade være med, guds skyld, lade være med at skabe splid mellem dem, der så lige er et par. Don't do that. Så lad nu bare personen være glad, og så komme videre i livet, finde et celebrity crush på dem i stedet for. Det gør jeg. Så var der nogen, der rigtig gerne havde, jeg skulle snakke om vægt. Altså jeg er rigtig, rigtig åben på min kanal omkring, hvad jeg vejer, og at det er okay, at man ikke kun vejer de der, ja, 50 kilo. Fordi alle kroppe er forskellige. Der er ikke to kroppe i den her verden, som er ens. Jeg er så åben omkring min vægt på min kanal, så det er helt vanvittigt. Altså nogle gange tror jeg, at I ved bedre, hvad jeg vejer end mig. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg har taget lidt på. Her på det sidste stykke tid, hen over den sidste måneds tid, ish. Og det ved jeg godt, det er måske ikke totalt mega tydeligt. Det kan også være, det er mega tydeligt, at jeg har bare tænkt at sige det til mig så mange gange, men jeg har ikke gidet at gøre det. Fordi I tænker, hey, man må ikke sige til en person, du har taget på, eller du er for fed. Men det er okay at gå hen til en person og sige, ej, du er for tynd, og du burde tage på. Det kan jeg ikke se det okay i. Jeg synes egentlig på en måde lidt, det er det samme. For jeg tror på ingen måde, det er mega fedt for en person, der føler sig for stor i forvejen, og så får det kastet i hovedet. Det er på ingen måde fedt, og det ved personer godt allerede på forhånd. Sådan, det ved man bare af selvfølge-ish. Det kan heller ikke være særlig fedt for en person, der så føler sig for tynd og får kastet i hovedet. Du er for tynd, og du skal se på. Men der er et eller andet oppe i vores menneskers hjerner, der siger, hey, det er egentlig okay at fortælle en person, du er for tynd. Men det er ikke okay at fortælle en person, du er for fed. Dermed
dermed ikke sagt, at man skal fortælle en person, du ved, fordi det er slet ikke det, jeg vil frem til. Jeg vil bare gerne sige, jeg vil gerne frem til det, at det synes, jeg synes heller ikke, det er okay at gå hen til en person og sige, du er for tynd. Det er i min verden præcis det samme. Ja, og som sagt, jeg er meget åben omkring vægt på min kanal, fordi jeg vil også godt have det ud i verden, at det er faktisk okay, at man ikke er den her skinny model, altså de der modeller, du ser i bladene, at det er okay at ikke ligne dem. Vi kan ikke alle sammen være Victoria's Secret Angels. That's just not life. Og det er også helt okay, hvis man føler sig for tynd, og det er også helt okay, hvis man føler sig for fed. Det er kun dig selv, der kan bestemme, om du føler dig tilpas i din egen krop. Der var nogen, der gerne ville have, at jeg skulle snakke om pigedrama / fnider, og hvordan jeg takler det. Lige fra jeg begyndte i skole, der har jeg altid holdt mig ude af det der pigedrama, pigefnider. Der holder jeg mig ude af det, og jeg gider ikke blive involveret i det. Jeg synes, mit liv er simpelthen for godt til at spille på pigefnider og drama og alt muligt. Så måden, jeg takler pigefnider på, er ved at fuldstændig holde mig ude af det, og ja... Andre, der vil ikke sige til det. Tøjkrise, hvad gør jeg? Ah! Hvad gør jeg, når jeg har en tøjkrise? For det meste, så går jeg faktisk i sort. Fordi det kan man altid bare lige tage på. Jeg ved ikke, om I kender det, men så pludselig... Ups, der var lige nogle sorte jeans. Ups, der var sammen med sin sorte trøje. Ups, der var min sorte jakke. Ud af døren. That's it. Der er så mange gange, hvor jeg virkelig tror, jeg er blevet goth. Og det er kun sort. Og jeg ligner virkelig en, der skal til begravelse eller et eller andet hele tiden. Men det er bare fordi, så ved jeg ikke, hvad skal tage på. Og sort kan man altså altid bare have på. Det må vi indrømme. Det er bare sådan en tidsløs farve, og så ja. Hvis jeg har tøjkrise, så er det, at jeg går på Instagram. Så søger jeg under hashtagget fashion, og så finder jeg nogle inspirerende billeder eller et eller andet. Og så går jeg tilbage til mit tøjskab, sætter nogle ting sammen. Ej, det kunne også se fedt ud sammen. Så tager jeg det på, og så bliver jeg mega glad. Og så er min tøjkrise løst. Nogen, der gerne vil høre om min holdning til mobning og hvordan man stopper mobning, ifølge mig. Min holdning til mobning er virkelig, at det er noget, det er forfærdelige ting, og det burde bare blive stoppet. Ifølge mig. Nu ved jeg ikke, nu kender I måske lidt min sådan måder at løse tingene på, og det er ved at konfrontere personerne med det, eller så snart kan personerne ikke konfrontere, det lyder sådan lidt hårdt. Konfrontere den, der mobber dig, og sige, det der, det finder jeg mig ikke i, det er ikke fedt, og det er overhovedet ikke okay, og jeg synes virkelig, du skal bare lade være med. Og hvis mobberen så ikke forstår det, så skal du ignorere det. Fordi så er det lige pludselig ikke sjovt mere at mobbe dig, på en måde. Så at konfrontere problemet, hvilket så er mobberen, det er det, jeg vil gøre i sådan en situation. Det jeg plejer at gøre, hvis jeg har en nederen dag. Nu ikke fordi jeg er blevet mobbet, men hvis jeg har en nederen dag for eksempel. Så plejer jeg at finde et eller andet lyspunkt, et eller andet mega fedt, der sker i fremtiden, som jeg så ser frem til. Og så glæder jeg mig til det, og så går jeg bare og tænker på det frem for, at jeg måske bliver mobbet. Det kunne man godt sådan sætte det måske lidt til. Hvis du sidder derude lige nu og er udsat for mobning, mine ører og mit hjerte er åbent. Hvis nogen nogensinde har brug for nogen at snakke med, så skriv til mig. Jeg er der for jer. Jeg elsker at høre på jer. Og på en eller anden måde hjælpe jer og få jer til at føle jer mere tilpas og føle jer mere trygge på en eller anden måde. Jeg har rigtig mange gange fået tår i øjnene, hvor jeg så har fået et snap, hvor der står, Pille, jeg bliver mobbet, og jeg synes, det er mega, jeg synes, det er så træls, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Men så ser jeg dine videoer, så bliver jeg glad. Og så står jeg der. What? Hvordan kan jeg hjælpe dig på den måde? Forstår du simpelthen ikke? Så var der en masse spørgsmål omkring mens. Fordi vi kom nemlig ind under emnet menstruation i sidste pigesnak video. Og efter jeg havde lagt den video op, der kom en masse kommentarer omkring nogle forskellige spørgsmål inden under mens, som jeg ikke var inde under. Så dem har jeg lige taget med. Første spørgsmål er, hvordan er det at have mens? Og i starten, der er det sådan lidt jeg tror alle har tænkt det her. Ej, det er mega nyt og spændende. Og jeg er blevet kvinde-agtig. You know, got the period. Så går der noget tid, og så tænker man, hvorfor var jeg så glad? Fordi så begynder det at gøre ondt, og det begynder at være træls, og det begynder bare at være sådan noget, man skal bare have overstået hurtigst muligt. Like literally, jeg gider ikke bruge min tid på det. Jeg gider ikke bruge min tid hver evig eneste måned på bare at lide under smerte. Men også sige, menstruation er ikke en sygdom, og man kan sagtens lave nogle ting under sin menstruation. Så i princippet er det fint nok, men efter noget tid, der er det virkelig bare træls, så det var noget, der skal overstås, så yes. Så nogen, der spurgte, om den er regelmæssig i starten, og nej, den er ikke regelmæssig i starten. Der går noget tid, der kan gå måneder, der kan gå år, før den bliver regelmæssig. Jeg kan desværre ikke give dig et helt konkret svar på, omkring hvornår at den begynder at blive regelmæssig, fordi det er meget forskelligt fra person til person, hvornår at menstruationen begynder at blive regelmæssig. Hvordan skjuler man, at man har mens? Og det jeg gør, når jeg har mens, det er for det første, tag makeup på.
Det kan være en rigtig god idé, i stedet for at se mega afslappet ud. Og bare lige det crap, du nu føler dig som. Fordi man føler sig sgu ikke særlig lækker under den der tid på måneden. Det gør man bare ikke. Min anden ting, jeg gør, når jeg skal skjule, jeg har mens. Ikke fordi man skal skjule som sådan, fordi det, altså det er et tabu, og det er ikke... Sådan er normen bare i verden, man går ikke ud og siger, woohoo, jeg har menstruation. Now you know. Men når jeg sådan gerne vil skjule, og under min menstruation, stort set hele, under hele min menstruation, der har jeg bare kun sort på. I hvert fald kun sorte bukser, fordi at det... Hvis du skulle være så uheldig at bløde igennem, så kan man mindre se det. Mindre tydeligt se det på dine sorte jeans, end man kan på dine lyse eller dine blå jeans. Tips. Give me some tips. Mit første tip vil være, drik masser af vand. Mit andet tip vil være at tage et rigtig dejligt langt bad, hvis man har virkelig ondt eller et eller andet. Så kan man tage et dejligt langt bad, og så kan man få smerterne til at forsvinde lidt. Får jeg fået fat i en varmepude eller sådan noget i den retning, fordi den der varmepude er så nice at have liggende på, på maven eller på ryggen, hvor man nu har ondt. Det har jeg i hvert fald selv. Nogle gange under den to måneder, der har jeg tit ondt, og så ligger jeg med den der varmepude, og så bliver hele verden synes bare et bedre sted. Et tip jeg også har, det er at drikke urtete, især te, der har mint i sig, fordi at det hjælper med at reducere dine smerter. Det var faktisk alle de emner, jeg lige nåede omkring i den her pigesnak-video. Hvis I kunne tænke jer flere pigesnak-videoer, hvor jeg igen er brutally honest, giv den her video et like, hvis I gerne vil have nogle flere pigesnak-videoer, eller bare sådan, ja, noget i en retning. Og hvis I har noget mere, jeg gerne skal snakke om i de her videoer, hvis I har noget, I gerne vil høre min holdning til, min mening om, et eller andet, pigesnak, I guess. Skriv det i en kommentar nedenunder videoen, så skal jeg nok kigge dem igennem, og så når jeg engang kan beslutte mig for, at der skal laves en ny pigesnak-video, hvis der skal det, hvis I gerne vil have flere, I don't know. Vil jeg kigge igennem de kommentarer, så vil jeg selvfølgelig tage de emner op, I har skrevet. Så det var alt for den her video, jeg håber, I kunne lide den, og jeg håber, I har det skide lækkert, og vi ses igen i min næste video. Kys, kys!